Hvad siger du til det, Medina? Er du ved at vågne op? Jeg håber efter den her, men jeg er godt nok træt. Og ude at spille i går, så er jeg rigtig, rigtig træt. Og jeg har heller ikke nogen stemme. Og skal ud og øve med min trommeslager. Ja. Ja. Vi skal lige lukke det her dør her, for det her værk her. Kom, må du må godt sådan få den svære lidt mere ind mod dig, du ved. Altså, du kan måske også få dit ansigt sådan lidt mere ned sådan her. Så du maser det sådan ind mod dit bryst. Okay? Men tag sådan der lige præcis, den der hånd der, og så kører du bare den ned. Nej, den der, den holder du ved hernede. Og den anden hånd tager du rundt, og så maser du den ned på. Lige præcis sådan der. Come on, come on, come on. Keep my hand.